Jeg har ventet sygt længe på denne her. Glæder mig helt vildt. Så nu laver jeg min første unboxing. Simpelthen fordi jeg simpelthen bare har ventet så spændt på denne her pakke. Hvad mon Charlotte har lavet til mig? Lad os se. Det er ikke nemt at pakke op med en hånd. Jeps, der blev lidt mørkt, mens jeg lige fik lov at ligge nede på pakken. Lad os se, hvad der er i. Jeg tror, jeg skal have fundet mig et stativ. Det er bare hvidt. Lad os vende det om. Og se, hvor smukt det er. Der har lige været en par snor, der ikke har været så sød, men se her. Godt, det ikke er fotograf, jeg skal leve af her. Men se lige her, hvad jeg pakker op. De fedeste markader. Til at sætte ind i tøj eller tasker. Og så de små her. Simpelthen bare så flotte. Ej, hvor er jeg glad. Ej. Lad os se lidt på de her klistermærker. Jeg ved altså ikke lige, hvordan man bruger. Det skal jeg nok finde ud af. Ej, hvor er det fedt. Ej, Me Happy.